Hej og velkommen til Samling. I dag vil jeg sige lidt om den visuelle identitet, vi er i gang med at arbejde med her på Nyborg Gymnasium. Vi er ved at lave logoet om, vi er ved at lave farverne om, vi er ved at skabe en helt ny fortælling om Nyborg Gymnasium. Og det er vi, fordi vi jo inden for de sidste par år er gået fra at være 3 uddannelser til 7 uddannelser. Og vi mener, det er på tide at starte på en frisk og få lavet et nyt udtryk, som siger noget om, hvem vi er. Og man kan sige, at vi har haft træet i en del tid siden midten af 80'erne. Og det vi har fundet ud af, det er, at der er rigtig mange andre skoler, der også har det her træ som logo. I kan se det her, også for eksempel Syddansk Universitet, og så vores eget. Så det her træ, det er der altså overhovedet ikke noget unikt i, og vi har behov for at differentiere os lidt nu. Da jeg var i Spanien i sommer, der hæftede jeg mig også ved i det lokale supermarked, at der rent faktisk også var et træ. Så nu vil vi rigtig gerne skabe en ny fortælling med nogle nye ord, som siger noget om, hvorfor Nyborg Gymnasium er det bedste gymnasium. Igennem foråret der har vi haft nogle folk til at hjælpe os med at prøve at sætte ord på, hvad det er, der kendetegner Nyborg Gymnasiums DNA og sjæl og kultur. Vi har interviewet lærere, vi har interviewet elever, og så har vi prøvet at sætte ord på, hvorfor vi er unikke, og hvad der gør det rigtig fedt at være på skolen. Et af de ord, der kommer frem, det er muligheder. Vi er et mulighedsgymnasium. Vi har 7 stærke uddannelser, som man kan vælge. Hvis man vælger forkert, så kan man gå ned ad gangen og tage en ny uddannelse. Vi er ikke en almindelig uddannelsesinstitution. Vi har 40 forskellige nationaliteter på skolen. Vi har en kostskole. Vi er campus, så vi er altså ikke et almindeligt provinsgymnasium. Noget af det andet, der kommer frem, det er, at der er en rummelighed. Både i forhold til at være individ og være sig selv, og være det efter skoletid også. Også det, at man kan få realiseret sine drømme, og der er plads til at være sig selv. Der er ikke noget dresscode, der er ikke nogen særlige krav om, at man skal være på en bestemt måde på Nyborg Gymnasium. Det tredje, det er begejstringen, som er på tværs af alle, der er på skolen. Både elever og lærere, de er begejstrede for skolen. Vi elsker det her sted. Jeg elsker det her sted. Vi er ambitiøse, og vi vil gerne have en god uddannelse, men vi vil også gerne have det rart undervejs. Et andet ord, det er motiverende. Det er et motiverende sted. Både i forhold til det faglige fokus, vi laver vores lektier, vi får hjælp til SRP'en, vi brænder for at lære noget, men det er også i forhold til det sociale liv. Der er fester, der er hygge, der er caféer, der er afterskoleaktiviteter. Og så har vi ikke løftet pegefinger over for nogen. Vi vil jer. Og endelig så integriteten. Det her med, at vi ser alle uddannelser som lige. Der er ikke noget uddannelsessnobberi, og vi synes, at uddannelse, uanset hvilken det er fedt. Og så handler det jo om herfra at komme fra alle disse smukke ord til noget visuelt. Og det er sådan en proces, hvor der har været nogle designer indover og lavet sådan en afsøgning af, okay, hvad er det for nogle ting, der rører sig hos jer? Hvad er det for nogle ting, der er gennemgående i det her? Og de er kommet frem til det her resultat. Og grunden til, at de er kommet frem til det resultat, det er det her med, at når man går ind ad døren hernede ved hovedindgangen, så går man ind til en verden af muligheder. Man går ikke ind til én, men hele 7 uddannelser. Og det er ligesom om, at det afgørende valg, man skal træffe, når man starter på Nyborg Gymnasium, det er egentlig, om man overhovedet går ind ad døren. Så er der selvfølgelig den her lille, der skal vise, at man ligesom enten står døren åben, men også det her med, at man faktisk bevæger sig, når man er herinde, i forhold til det udgangspunkt, man var på, da man startede. Det kan fortolkes på rigtig mange måder. Sådan et visuelt udtryk, det kan iscenesættes på mange måder. Det her er i forbindelse med gymnasieløbet, vindertrøjen for gymnasieløbet, og i det hele taget en markering af gymnasieløbet, vi ser herovre. Det er også en visuel identitet, der kan kombineres på alle mulige forskellige måder, i alle mulige forskellige farver. Og det er også noget af det, vi har ønsket. Det er egentlig at have et logo og et udtryk, som kan gøres på mange forskellige måder. Det vil også kunne ses i alt, hvad vi laver i vores post på Facebook, på Instagram, når vi er på messer, og i det hele taget det merchandise, der knytter sig til det her logo. Og der er noget af det nye, det er det her med de her ikoner, som vil gå igen på alt, hvad vi laver. Og skal skabe en eller anden genkendelse i forhold til, at nu er det noget, der har med Nyborg Gymnasium at gøre. Og så er det faktisk sådan, at når den her samling er færdig, og vi når til frokostpausen, så vil der blive lanceret en konkurrence på Facebook, hvor at I kan gå ind
og så kan I lave vores logo på alle mulige forskellige måder, og så kan I vinde en t-shirt. Men gå ind på Facebook i spisepausen og se konkurrencen og deltag. Der er præmier. Hej, vi hedder Amalie og Marie, og det er os, som står for e-sport, afterskoleaktiviteten. Ja, og vi vil bare lige sige til jer, at der er infomøde den 11.10. i 5. modul, hvor man kan komme og høre mere om e-sport og hvad det indebærer, og hvad for nogle moduler vi har sat af til e-sport på Nyborg Gymnasium. Ja, og som nogle af jer måske kan se, så har vi lavet et spørgeskema inde på Lecture, og hvis I har lyst til at være med, så må I meget gerne gå ind og udfylde det. Ja, og som sagt får I mere info omkring e-sport, og hvad det kommer til at indebære, og hvilke spil, der bliver spillet hvornår. Så mød op den 11.10. og husk at udfylde spørgeskemaet inden da. Sorry. Hej alle sammen, mit navn er Chloé Caillé. Jeg er konferencechef for Muni 2019. Som I ved kommer vores årlige konference snart op, og derfor har vi brug for folk til at hjælpe os med for at konferencen kan forløbe smertefrit, og derfor har vi brug for ASTAF, og det går ud på at hjælpe i komiteterne og i sociale begivenhederne og i festen. Hvis I hjælper med, kan I være med til festen og begivenhederne, og jeres fravær bliver godkendt. Og hvis I er IB-studenter, kan I få kasse for det, så det er også en god ting. Ja, og så har vi host. Til konferencen kommer der jo selvfølgelig mange mennesker fra rundt omkring verdenen, hvilket vil sige, at de har brug for et sted at være. Og de kan ikke alle sammen være på hoteller og hvor ved jeg. Så derfor har vi også brug for folk, der kan host. Det eneste, de skal sørge for, er, at de har et sted at sove, og at I fortæller dem, hvordan de skal komme til og fra skole. Og muligvis sørge for mad, men det er ikke nødvendigt. Så det er meget nemt. Og igen for IB-elever, så får I kasse for det. Yes, and in English, hello, I'm Cleophie. I'm Muni Conference Manager for this upcoming conference. Muni is about debating about global issues when representing one country each. We need AdStaff for helping on the committees and the social events and the party. It's great cast for IB students, and your absence will be removed, and you get access to the party. So it's pretty nice. Go for it. And again, with the hosts, since we have a lot of people coming from a lot of different countries all around, they can't all stay in hotels and other stuff. So that's why we need people to host them too. And all you have to do is make sure that they have a place to sleep and that they know how to get to and from school. Food is not necessarily something you have to Take care of. yes, Provide. provide, but you could do that too. Og igen, hvis I hoster, så kan I også få lov til at være med til festerne og begivenhederne, som hvis I var AdStaff. And if you're gonna host, you're also allowed to participate in the parties and events, just as if you were AdStaff. Hej, 2. november der kommer der på skolen til at være et sæbekasteløb, som munder ud i en magtcafé. Og i den anledning, så skal alle klasser, de skal stille op udklædt, alt efter eget valgt tema, og med en sæbekassebil. Det kommer til at foregå fra kl. 13.45 af, hvor man skal stå klar med sin sæbekassebil og i udklædt tøj, og så starter selve løbet kl. 14. Vælger man som klasse ikke at stille op, så har man bare normal skole, og så dukker man bare op til det modul, man normalt skulle have haft. Løbet det foregår på den måde, at det er de individuelle årgange, der kæmper mod hinanden, så det første G mod første G, og anden G mod anden G, og tredje G mod tredje G. Og vinderne til løbet, det findes ud fra 2 aspekter. Det første aspekt, det er bedste tid, og det andet aspekt, det er bedste udklædning. Og bedste udklædning, det bliver fundet af en jury, som bestemmer, hvem der har gjort det bedst, og ud fra det, der gives der så pointene. De bliver givet ud fra et pointsystem, vi har lavet, som også kommer til at blive brugt til alle mulige fremtidige konkurrencer, vi kommer til at lave. Og det her pointsystem, det kommer forhåbentlig til at hænge i foodcamp på en pointtavle, så man kan se, hvordan stillingen den forløber sig igennem resten af året. Men i det her tilfælde, der bliver pointsystemet brugt til at give point for bedste tid og bedste udklædning, så derfor skal man klare det godt i begge discipliner. Får man så som 3. gear til sæbekasteløbet flest point, så har man så muligheden for at vinde den ultimative præmie, som er magt. At have den her magt, det giver fordele som at have reserveret pladser til hver café,
Og det giver også fordele som at få en gratis øl til hver café, og så får man også en eksklusiv kø op til baren, så man bare kan springe hele køen over og bare få slukket tørsten hurtigt. Derudover så er det jo også en ære i sig selv, ligesom at have magten, i stedet for ikke at have magten. Og som angiver, så har man så mulighed for at optjene point til 3.G, hvor det ligesom er meningen, at man skal have så mange point som muligt. Så se det lidt som sådan en slags forspring, og gøre den tjeneste at optjene så mange point, som I kan inden 3.G. Som første gear, så har man desværre ikke mulighed for at optjene de her point til sæbekasteløbet på grund af grundforløbsklassene, men man kan derimod vinde nogle fede præmier, som f.eks. en biograftur for E-klassen. Men når man kommer ud i sin rigtige klasse, så kan man jo begynde at optjene point der. Vinderne, de vil så blive kåret til den efterfølgende magtcafé, hvor man også indviger 3.G'erne, som har fået magten. Og så begynder deres fordelse ellers bare med det samme. Kapaki vil som sædvanligt stå op ved baren og udlevere kolde øl og friske breezers under sæbekasteløbet. Når der så næste år kommer et 3.G-kop, forhåbentlig i foråret, så skal den her klasse med magten, de skal kigge på, hvilken anden eller første G-klasse, der har fedtet mest for dem. For eksempel ved at bage kage til dem, ved at skrive sangen til dem, eller ved at forkæle dem lidt ekstra. Den klasse, der så har gjort sig fortjent til det, de får så hele 7 bonuspoint for det, som så bliver plusset sammen med de resterende point, de så har. Derudover så kigger vi igen på pointstilingen, og har den 3.G-klasse med magten formået at vedligeholde deres førsteplads, så beholder de bare magten. Men hvis der så er en anden klasse, der har fået flere point, så går magten videre, og de får så fordelene. Og de skal så i slutningen af skoleåret igen bestemme, hvilken første eller anden G-klasse, der har fedtet mest for dem, og så igen give de her 7 bonuspoint til den klasse. Det lyder måske meget kompliceret, men vi har prøvet at gøre det så fair for alle med det her pointsystem. Men hvis det stadig er for kompliceret, så kan du bare finde os til sæbekasteløbet, hvor vi vil være klædt ud som racerkører. Men der vil løbende komme mere information om det på vores Facebook-side. Og sende hurtigbrænderne frem og jeres bedste udklædning. Og så glæder vi os rigtig meget til at se jer 2. november. Hi, this is in Danish, as it only concerns Danish speakers. Vi er fra Ungdommens Røde Kors, og vi leder for frivillige, der gerne vil hjælpe udsatte børn og unge i det her område. Og hvis du gerne vil hjælpe de udsatte børn og unge i det her område, så meld dig hos os. Vi holder lektiecafé tirsdag og torsdag, og så har vi pigeklub hver mandag for børn og unge, som enten har brug for hjælp til lektier, eller bare har brug for at være sammen med børn på deres egen alder. Vi søger primært frivillige til tirsdags, lektiecaféen og pigeklubben. Så hvis du synes, det lyder som noget for dig, eller du bare har lyst til at høre mere, så send os en besked på Lexio.